Et smart terningespil. That's Pretty Clever. Et spil for 1-4 spillere fra 8 år og opefter. Et spil tager cirka en halv time. Målet med spillet er at vælge farvede terninger og score dem til scoreblokken for så mange point som muligt. Hver spiller får en pind og et resultatark. Terningerne gives til den første spiller, og spilleboksen med sølvpladen sættes mellem spillerne. Spillet tager 4-6 runder afhængig af spillerantal. På en spillers tur kaster de deres terninger og tager en af dem. Sæt den terning oven på deres ark og skriv et tal ned eller kryds et tal på deres ark fra den farve. Derefter lægges alle til oversblevne terninger, der har et mindre antal, på sølvpladen. Dernæst tager spilleren resten af terningerne og kaster dem, vælger en terning, flytter den over på arket, markerer den, lægger mindre terninger på sølvpladen og gør det hele en tredje gang, hvis det er muligt. Derefter kan alle andre spillere tage et terningresultat fra sølvpladen og markere det på deres egne ark. Så får den næste spiller alle terningerne og er deres tur. Men hvilke smarte ting giver de farvede terninger spillerne? Med gule terninger forsøger spillerne at fylde hele rækker og kolonner. Rækker giver bonusser og kolonnepoint. Med den blå terning krydser du summen af den blå og hvide terning, og du scorer fra antallet af krydsede numre. Du får også bonusser fra afsluttede rækker og kolonner. Det grønne område udfyldes fra venstre mod højre, og terningens nummer skal være det samme eller større end det næste tomme område. Points vil blive opnået ved, hvor mange krydsede felter der er. Den orange og lilla er også udfyldt fra venstre mod højre, og begge scorer fra summen af tal på rækken. Den orange har ingen begrænsninger for, hvilke numre der skal skrives, men på det lilla spor skal tallet altid være større end det sidste på scoreblokken. Efter en 6 kan du dog skrive et hvilket som helst tal nederst. Alle farver giver spillerne bonuskryds, numre, terninger eller genkast. Rævesymbolet giver point svarende til den lavest scorende farve for hvert opnået rævehoved. Så spillerne skal virkelig tænke grundigt over, hvilke terninger og numre de tager på deres tur. Når alle spillere har spillet deres tur, slutter spillet, og slutresultaterne beregnes. Spilleren med flest point vinder. That's Pretty Clever. Et smart terningespil.